Medialisering bliver brugt til at beskrive sammenhængen mellem medier og resten af verden. Os mennesker, vi er afhængige af de her medier. Politikerne er afhængige af de her medier, for ellers kan de ikke komme ud til os borgere med deres ideologier og deres synspunkter. Borgerne kommer også i kontakt med politikerne igennem medierne. Mange mennesker bruger de sociale medier til at komme i kontakt med politikerne. For eksempel Facebook er en af de store sociale medier, som mange borgere bruger til at komme i kontakt med de folk, de stemmer på. De kan for eksempel gå ind på deres Facebook-sider og skrive spørgsmål til politikerne, eller skrive, hvad de er utilfredse med, og sige, hvad de kan gøre bedre. Jeg har taget det her fra kapitel 2 i massemedier og politisk kommunikation, hvor det viser, at politikerne, de kommer igennem. For at komme igennem til borgerne, skal de igennem medierne, og på samme måde skal borgerne igennem medierne for at komme til politikere. Mediernes magt bliver ved med at stige, og på den måde får de mere indflydelse på dansk politik. Det ved politikerne godt, så derfor har de hyret de her spindoktorer, som skal forsøge at få politikernes ry til at se godt ud, sådan så de ikke laver fejl i deres udtalelser, og sådan så medierne ikke kommer efter dem. Jeg har valgt, at jeg gerne vil undersøge, hvad medierne bliver brugt til. I Danmark har vi 3 statsmagter: den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt. Men gennem de sidste par år har medierne fået en meget større magt her i det danske samfund, og vi begynder at kalde den for den 4. statsmagt. Medierne bliver ikke kun brugt til gode ting, de bliver også brugt til skandaler. For eksempel er der nogle mennesker, der opdækker skandaler omkring andre mennesker. For eksempel den udsendelse, vi så omkring Naser Khader, hvor han skulle have lavet sin port ved sit hus, hvor han så har fået en håndværker til at lave den. Men så den håndværker, efter han har lavet den, så går han så til medierne og siger, at han har fået 80.000 kroner sort af Naser Khader for at lave den her port. Og det skaber så den her kæmpe debat, om det egentlig er, om Naser Khader har betalt sort, eller om han ikke har betalt sort. Efter så den her skandale, den brød ud, ringede mange af medierne til Naser Khader for at få en udtalelse omkring, at han egentlig havde betalt sort. Og som vi også så i dokumentaren, at når Se og Hør, de så ringede til ham og spurgte, om den her historie var sand, og begynder at beskylde ham for alle mulige ting, bliver han mere og mere sur og vise måske mere sit indre jeg, som han egentlig er som person. På den måde fremprovokerede Se og Hør ham til at blive mere og mere sur og skabe bedre overskrifter, hvor der står, at Naser Khader går amok. Jeg har fundet den her artikel for Se og Hør, hvor der står, at Khader tydeligvis har forklaringsproblemer, når Se og Hørs chefredaktør Henrik Kodrup ringer ham op for at få en kommentar om de her oplysninger, han har fået for den her håndværker, som har lavet hans port. Men den måde, som Khader reagerer, det er ved at kalde ham et svin. Han brøler simpelthen efter den her chefredaktør for Se og Hør. Han fatter simpelthen ikke, at Se og Hør vil skrive den her historie, når det ikke engang passer. Efter den her skandale gik det kun ned ad bakke for Khaders parti, Ny Alliance. De havde et rekorddårligt valg, og kom derfor ikke med i den regering, der blev stiftet på det tidspunkt. Denne artikel viser sig også bare, at medierne har rigtig stor indflydelse på dansk politik. Det kan ændre et partis valg for at være mega godt til at være super dårligt, som vi så her med Naser Khader. Dette endte så med, at historien faktisk var usand, og Khader han endte med at vinde sagen omkring de her sorte penge, som håndværkerne havde beskyldt ham for at betale. Og Se og Hør blev derfor nødt til at betale en bøde til Naser Khader, da det egentlig var deres skyld, at han fik et dårligt valg, på grund af at alt det om sorte penge kom ud i medierne. Jeg har valgt, at jeg gerne vil diskutere fordele og ulemper ved medierne. En fordel for os borgere med, at medierne er så tæt på de her politikere, som en slags vagthund, det er, at vi kan følge med og se, om politikerne egentlig holder det, de lover. Og hvis de så ikke holder det, de lover, virker de mere og mere utroværdige, og derfor kan de miste en masse stemmer. Vi så selv efter, at Lars Løkke var meget i medierne sidste år, efter at han havde brugt statens penge til at rejse på første klasse, og at han kom til at sige, mens det blev filmet, at 2.000 kroner, det var bare et par sko.
Dette fik mange Venstres vælgere til at ønske, at Lars Løkke han egentlig bare ville forlade Venstre, for der var simpelthen så mange imod ham. Men han bekæmpede det her, og nu er han fortsat leder af Venstre. Medierne var også efter Helle Thorning, da de ikke mente, at hun betalte nok i skat. Men denne sag viste sig så ikke at den var usand, og derfor blev hun frikendt. Men dette viser sig også, at medierne bare nogle gange så går de for at være en vagthund over til at være en jagthund, at de får for meget magt, og derfor jagter de simpelthen alle de store politikere. Fordelen ved medierne, det er, at når der skal være politiske debatter, kan vi ofte se det i fjernsynet, hvor også borgere så kan se med og se, om de politikere, vi stemmer på, om de gør det ordentligt, om de siger de ting, som de har lovet før i tiden, om de stadig holder. Og på den måde kan medierne have en meget stor indflydelse på vores valg, om hvem vi vil stemme på. Uden medierne vil vi slet ikke kunne følge med i, hvad der egentlig sker rundt omkring os. Vi vil ikke kunne følge med, hvad der sker i dansk politik, eller hvad der egentlig skete i resten af verden. Vi er blevet simpelthen så afhængige af de her medier. For eksempel de sociale medier, som for eksempel Facebook eller Twitter. Vi bliver nødt til at hele tiden at tjekke op på, hvad vores venner laver, eller om der måske popper en ny nyhed op. Og det handler virkelig om at være med hele tiden. Da vi blev spurgt i klassen om, hvad det egentlig var, at vi brugte medierne til. Hvad vi egentlig så i fjernsynet, så svarede de fleste, at vi ser på Facebook, og en gang imellem så læser vi nyheder. Og så i fjernsynet, så vi nogle gange nyheder. Men for det meste så vi egentlig bare film, serier eller spillet spil. Vi er nødt til at være på de sociale medier hele tiden. For tænk nu hvis, at vi gik glip af. Og der er som regel egentlig kun noget at gøre med for eksempel vores andre venner, eller nogle personer, som vi kender. Når vi så nu har haft om det her forløb omkring medier, er det gået op for mig, at medier har faktisk en virkelig stor rolle i vores samfund. Jeg vidste ikke, at den var så stor. De har indflydelse på os hele tiden. Vi bliver nødt til at være på medierne hele tiden, for at kunne følge med i samfundet. Og at medier har så meget magt, at folk begynder at kalde dem for den fjerde. Medier er simpelthen et bindeled mellem politikere og borgere, og omvendt borgere til politikere. For politikerne handler det så meget om at se så godt ud i medierne som overhovedet muligt. Det handler om at have den bedste valgkampagne, og at få bragt det ud i, så alle aviser skriver om det, så os borgere får det at vide, og på den måde, så får de her politikere et godt valg. Jeg ved i hvert fald, at mig og alle dem, jeg faktisk kender, vi bruger en masse af tid på de her medier, altså bestemte sociale medier, og bruger ikke så meget tid på at læse om nyheder. Det kommer i anden række i forhold til at skrive med vennerne.